Jeg skal ikke give dig nogen fingre, men bare sige tak for godt, i dag. Det var godt, jeg sad nemlig lige og tænkte, gud, kommer du nu med en ordentlig finger til mig? Fortsæt god aften. Vi ses i morgen. Ja, det er selvfølgelig underskønne Illeborg og Line Johansson. Fuldstændig korrekt, Esben. De har det godt derovre på det her tog. Det er godt at høre. Sindssygt, Line Johansson har siddet og tænkt, gud, kommer du nu med en finger til mig? Det er træls, Esben. Sådan er der ikke nogen, der skal gå og have det. Jeg håber, hun har skrevet det ned i trivselsmålingen. Ja, og man kan også håbe, at det står i hendes rider fremover. At det vil jeg ikke have. Ja, der skal altså, ikke. Illeborg. Jeg vil have en vand og en kaffe, ja, og ingen finger. Ingen finger, nej. Kreeret fuckfingeren her og anbragt den på floden Moldau, der løber gennem hovedstaden Prag. Fingeren peger direkte op mod Prag-slottet, hvor Tjekkiets præsident Miloš Zeman har fin udsigt til fingeren fra sit vindue. Jeg skal ikke give dig nogen fingre, men bare sige tak for godt, i dag. Det var godt, jeg sad nemlig lige og tænkte, gud, kommer du nu med en ordentlig finger til mig? Fortsæt god aften. Vi ses i morgen.